Action. Yes. Det var lidt mærkt start på video. Jeg kan også prøve igen. Så man har fået kommet op over 15.600 subscriber. Så tak for det, og velkommen til det sidste nye 100. Men nu har jeg lavet, video efter det kom op på 15.500. Så, men det er altså ikke særlig mange, når jeg lavede, når jeg er så aktiv YouTuber. Jeg har lavet YouTube i 9 år og lavet, og jeg lige rundt 35.000 videoer også. Jeg skal lave det så næste video. Så når man har været på YouTube 9 år og lavet 35.000 videoer. Og så har jeg lidt over 15.000 subscriber, det er ikke specielt meget, jo. Men altså, jeg er også Monko TV, jeg er en ældre mand, og jeg redigerer ikke mine videoer og uploader mange videoer. Så, men 15.600 subscriber, så det er nærmest under 1.000 subscriber hver år. Det vil sige, at min YouTube-kanal kan jo ende med en gang af mange år. Og mange år rammer jeg måske 20.000 subscribers, så det er måske der, hvor min YouTube-kanal topper jo så. Jeg vil gerne have mange tusind nye subscribers, der er så sjovere at lave video, hvis man havde 30.000 subscribers eller sådan. Så er der 40 eller 50. Jeg kan ikke leve af det her. Jeg har jo ikke engang 100 kroner om dagen efter. Så skal jeg 100 kroner om dagen efter skat, skal jeg nærmest have 5.000 kroner i YouTube-penge. Jeg skal betale 40% af dansk skat, næsten lidt under 40. Så min YouTube-penge er jo lidt højere. Den her måned kommer 2.600 kroner, så det er stadigvæk noget, jeg kan leve af. Det er ikke noget, jeg kan tage ud og rejse rundt og sådan noget, og bruge min YouTube-penge til at lave. Men jeg kan også cykle en tur ind til København i gang. Og spise pizza og sådan noget, det er sådan noget, jeg kan bruge min YouTube-penge til. Så jeg kan så bruge halvdelen af min YouTube-penge, skal jeg nærmest bruge til nye harddisk. Så sådan en koster 900 kroner. Jeg har lige købt en, og nu skal jeg købe en mere. Jeg har sådan en liste med papir. Med min subscriber på. Så, og det er svært. Svært at få subscriber på YouTube. Hvad er det for nogen? Og nogen får bare 10.000 vis af subscriber nu, fjollede unge mænd. Der bare sidder og skaber YouTube for børn og teenager, der følger mig. Så der er lige 300-400.000 børn og teenager, der lige følger min YouTube-kanal. Så, men altså, jeg ved ikke, hvor langt vi kom. Jo, det var så 10. i 4. Men vi er så også faktisk den 10. i... Nu ved jeg ikke engang, hvad dato der er. Så kan vi finde ud af, hvordan det er. Altså, det er mandag i dag, det ved jeg godt. Så det er så på 2 måneder at få 50 subscriber på 2 måneder. 60. Ja, det er mandag den 12. i dag. 12. juni. Så det er 60 subscriber på 2 måneder. På over 2 måneder, det er altså ikke særlig meget. Så jeg har været bedre end det. Jeg har også 60 end længe, eller mist 60. Men mine visninger ligger altid på det samme. Det ligger på, ikke altid, ligger lidt 110.000 eller sådan. Mine visninger ligger omkring 100.000, så der er ikke nogen måneder, for eksempel, der er et eller andet video, der får 200.000 visninger, så det er ikke sådan, at det er helt, det er bare sådan, det lige meget, hvor mange videoer. Og det er stadig 30% af mine visninger, kun subscriber. Skal vi skrive 15.604, så kom op på 6.000, og 15.000. Men det er altså først at sige, at i slutningen af året her, i slutningen, det er så 12. 6. Altså i slutningen af året rammer jeg måske 16.000 subscriber til januar eller sådan noget. Så der er altså ikke særlig meget, men det er lidt, man kan godt se, men det går også den anden vej lige pludselig, man kan godt se, lige nu stiger subscriberne, så lige pludselig så
falder det også. Det kan også godt være til nytår. Jeg har 15.750 subscribers og sådan noget. Så. Men nu er ikke kun på subscribe, men nu laver jeg jo så YouTube. Jeg laver videoer og sådan noget. Så den måde, jeg er jo en ældre mand nu. Jeg har ikke lært at redigere mit video nu, så jeg laver. Det er heller ikke meningen, at jeg skal være YouTuber. Altså egentlig er jeg jo heller ikke YouTuber nu. Altså jeg går bare og laver videoer i min lejlighed stadigvæk. Der er så bare gået 9 år. Jeg er ikke rigtig kommet videre med mit liv, jo. Men det her kunne komme en gang i fremtiden, kunne det her YouTube ændre mit liv måske. Det kunne give mig nogle flere muligheder, for eksempel hvis jeg bliver kendt YouTuber. Jeg kunne gøre noget andet, når jeg begynder at skrive en bog eller sådan noget. Jeg kunne spille guitar eller sådan noget. Jeg kunne rejse. Jeg kunne tage ud og rejse og lave rejsevideoer og sådan noget. Ting. Nej, det er fordi jeg er kendt YouTuber, jeg kan bruge det som springbræt til noget andet. For eksempel, nu vil jeg gerne have en bil og kørekort og rejse rundt i Europa og i Danmark, lave Danmark og sådan noget. Så kunne jeg blive sådan en rejsereporter. Både på dansk og sådan noget. Men jeg synes, det var en god idé, og inden jeg kører rundt, begynder at køre ud i Europa, så kører rundt, hvis jeg endelig engang får en bil og kørekort. Nej, det er så omvendt, hvis jeg får også et kørekort først. Hvis jeg får en kørekort og en bil, skal nok starte med lige at køre rundt i Danmark i sommer. Og vende mig til at bo og lave en bil og campingplads og sådan noget. Jeg begynder at køre til Spanien i bil og sådan noget. Jeg kunne også køre op i Nord-Norge, så på en køre langt væk, så kunne jeg så prøve at køre op i Nord-Norge, Nord-Sverige. Køre op til Nordkap eller sådan noget, sommer. Køre helt op Nordkap. Så kan man køre ned igennem Finland og sådan noget, så kan man tage bilfærge fra Finland, fra, det er så ikke Helsinki, men det er så dernede af, så bilfærge til Stockholm. Og så kan man køre fra Stockholm tilbage til Danmark, så man kører rundt. Ja, den bilfærge fra Finland, den sejler ikke på Helsinki, jeg tror den sejler, man kan ikke se den by, men der er længere en lille by der. Det ligger der. Der ligger en by der, der sejler over på den anden side til Stockholm. Så nej, så kan man køre op til Nordkap herop. Og så ned igennem Finland, og så færge over der. Der er så mange, det er jo mange penge i benzin, jo. Så altså næsten færge helt. Jeg kunne også tænke mig at prøve at køre ned i Tyskland. Og komme til Østrig, og så er næsten heller ned til Middelhavet. Hvis jeg endelig skal bruge 20.000 kroner til benzin. Så det er næsten færge heller, jeg vil. Så er der kommet subscriber mere. 15.605. Skal vi skrive det? Så, men altså, det kan tage mange år, inden jeg kommer op. Så lad os skrive 15.605. Så, men vil du så på 60 subscriber 2 måneder, så en subscriber om dagen, det er altså ikke særlig meget. Det er så en subscriber om dagen, det er kun 400 subscriber om året. Så det er altså ikke særlig meget, så det er så bedre end ingenting. Altså det er så bedre at få 500 ekstra subscriber om året end ikke nogen. Det er altså ikke sikkert, du ser, der mangler 395 subscriber til 16.000, så den når jeg sikkert ikke. Jeg når ikke engang op på 16.000 subscriber inden nytår. Så altså, det gælder ikke om at få flest mulige subscriber, det gør bare det, altså der er jo så forskel på, om man har 15.000 subscriber eller 30.000 subscriber, når man udgiver video. Fordi hvis jeg stadig har 30% af visninger af mine subscribers, så får jeg gennemsnittet, så vil jeg få nogle flere visninger sådan gennemsnitligt.
selvom der er ikke så mange, der ser med videoer, jamen så er måske lige pludselig 150-200.000 visninger. Så mit YouTube-penge blevet fordoblet, så... Så, men nu vil jeg stoppe videoen.